igen. Der var der en anden, der kørte over broen, så det bare sagde, og så der fik hun ud der. Jo, Erland! Kom så, Erland. Ja, 100 stole. I morgen, ven! Det kørte det, Erland. Ja, klar. Det er til at binde. Jeg binder til rødt. Så ryster man der. Hvis ikke man ryster der, så er det noget galt. Der er ikke så meget, der kan ryste. Jeg kommer ikke så langt ned. Okay. Det er bare det vigtige.